Vores counseling-del er jo den meget indledende del af vores ydelse. Det vil sige, at det er den her del, hvor vi ligesom starter op med kunden for at sikre, at vi får et positivt forløb hele vejen igennem. Vi laver blandt andet nogle ting som et design brief, som jo er sådan set en rettesnor for hele projektet. Det vil sige, at vi ridser alle rammerne op for hele projektet, sådan at vi trækker i den samme retning hele vejen igennem forløbet. Derudover er counseling-delen sådan set også nogle indledende analyser på, jamen, hvad findes der på markedet af eventuelle konkurrerende produkter? Hvad findes der af referenceprodukter, som vi siger, jamen det her, det klarer det sgu godt i dag, det fungerer godt i dag, så det er i hvert fald noget, vi kan prøve at arbejde lidt ind, det som de gør det godt eksempelvis. Og så kan vi kigge på, jamen, hvad for en målgruppe er det skal henvende sig til, og fordi af målgruppen kommer jo oftest et formsprog eller funktion, og af målgruppen kommer især også en vejledende salgspris, som vi allerede i faktisk det indledende forløb sætter. Og allerede på nuværende tidspunkt egentlig begynde at hente salgsprisen ind, fordi det afgrænser jo projektrummet i forhold til, hvad for nogle teknologier kan vi bruge, hvad for nogle produktionsmetoder kan vi bruge, og hvad for nogle materialer kan vi også bruge.